Thijs Nahuys er en af Danmarks bedste maratonløbere. Han har løbet VM i Doha, OL i Tokyo, og så har han løbet maraton i Sevilla i 2020, hvor han satte sin personlige rekord på 2 timer, 10 minutter og 57 sekunder. Han er altså absurd hurtig. Og så er han Adidas-atlet, så han ved virkelig noget om både Adidas-sko og løb. Derfor så har jeg taget 3 forskellige par Adidas-sko med til ham, som jeg godt kunne tænke mig at snakke med ham om. Thijs, først og fremmest, hvorfor er det en god idé at have flere forskellige løbesko og skifte mellem? Jamen, det kommer jo også an på, hvor meget man løber, men det er vigtigt at have nogen at skifte imellem, fordi at foden skal helst ikke blive for vant til én ting. Ved at have en forskellige sko, eller 2 eller 3 par, alt efter hvor meget man løber, så stimulerer man forskellige muskler. Kroppen skal hele tiden kunne adaptere og være på forkanten, også, det hjælper også med at undgå skader. Løber man for eksempel 2 dage i streg, eller med kun 1 dag imellem, så er det også noget med mellemsålen, den får det bedre. Den er ligesom en svamp, der bliver kørt flad, og så skal den ligesom vokse ud igen og blive stor og stærk, inden den er klar til næste tur. Så hvis man løber for meget og for hyppigt i den samme sko, så får man faktisk en træt og slidt sko hurtigere. Og så er der vel også noget med, at nu står jeg her i Takumi Zen 8, yes, og her med en Ultra Boost. Ja. De kan vel også noget forskelligt? Ja, man kan sige, at Ultra Boosten er jo den sko, man skal ud og løbe langt i, eller tage en rolig tur i. Den har jo, som man kan se, altså noget mere gas, og der er også noget andet skum. Det her, det er jo noget boost-materiale. Takumi er jo en konkurrencesko til 5 og 10 km, og har jo det her Light Strike Pro, som er virkelig sådan let skum, men virkelig responsivt. Men lige for at starte med Ultra Boosten, yes, hvad bruger du den til? Jeg bruger den her til min lette tur. For eksempel løb jeg 12 km roligt her mandag morgen, og det er den her, jeg vil bruge til det. Så det er, når jeg ikke skal tænke så meget over pace, og egentlig bare vil have god komfort, og så er den super lækker, fordi overdelen sætter sig nærmest som en sok rundt om foden. Ja, det er jo en ting, jeg er virkelig glad for ved den her. Det er bare, at man hopper lige i den. Altså, ja. Det er bare sådan, den bliver bare fuldstændig omsluttet ens fod. Og hvis man nu skulle løbe, mens det var varmt, jamen, så hæver fødderne, og så kan man godt få lidt vabler og lidt friktion. Og det oplever jeg ikke, fordi den her, det er jo bare sådan noget materiale, der nærmest kan strække sig lidt her, ja, uden at det bliver for løst. Ja. Det er ikke sådan, man glider rundt, men det er lige tilpas til, at det giver sig en lille smule, hvis man har hævet fødder. Og så, ja, hælen. Jeg døjer lidt med en hæl, der stikker lidt ud knoglemæssigt. Og den her bløde, deform bare hæl, man må nærmest se, hvordan der er plads, ja, til det hele her. Og det gør jo, at hvis man har lidt hæleproblemer, eller man har lidt knyster, så er den her sko også virkelig noget, der kan noget. Den næste sko, som vi skal snakke om, det er Boston 10. Kan du prøve at sætte et par ord på den? Ja, tidligere har vi jo kendt Boston som en helt skrabet model, som nogen har løbet maraton i. Fra 2021, så er det kommet lidt mere højde på den, og så har den også igen det her lagt på det der topmateriale. Det er det der skum, der virkelig er hurtigt og godt, og så er det lidt mere fast og skum herunder. Og så kan man også næsten se her, at man kan se de her carbonplader, og det hjælper simpelthen med, at man kan få lidt rull fremover. Hvad skal man bruge den til? Det er nok, ja, det næste spørgsmål. Det er det spørgsmål. Det er, at jeg vil bruge den på en søndagstur, når jeg skal ud og løbe langt en søndag. Jeg er ude og løbe 39 år, så hvis man har et tungere sko på som Ultra Boost, så kan den godt blive, når jeg allerede begynder at blive lidt træt ude 25-30, så kan den godt være tung at slæbe mere op. Så er Boston helt eminent, fordi den er bare god og kontant hele vejen igennem, og stadig nok, man kan se, der er jo nok helt på, at den sagtens skal stå distancen. Ja. Og det kunne også være, hvis man er førstegangs maraton eller halvmaraton løber her til sommer, så kunne det godt være en mulig konkurrencesko, som, ja, en overgang fra de helt lidt tungere træningssko til det her. Det er måske lidt hissigt at gå direkte ind i Takumi. Ja, ja. Det er også en af de ting, jeg synes, at den her, den kan, den har jo noget holdbarhed. Altså, ja. Så de der træningsture, der, den holder bare i lang tid, modsat ens konkurrencesko, som måske har lidt færre kilometer i sig. Den vil man gerne gemme til de allervigtigste løb. Så det her var en rigtig god sko til søndagsturen, som du nævner. Ja, lige præcis. Eller hvis man skal løbe en lidt sådan progressiv tempotur. Ja. Også fordi, at almindelig konkurrencesko, muskulaturen skal lige vende sig til det. Det kan godt bide lidt i både baglår og læg, hvor den her, fordi den har lidt mere absorbering end en konkurrencesko, men lidt mindre end Ultra Boost, så gør den ret ideelt til de her mellemting og en lang tur, hvor man måske godt vil føle sig lidt på toppen til sidst. Den sidste sko, Adidas Adizero Takumi Zen 8. Yes. Hvad er det for en sko, Thijs? Det her, det er den nye konkurrencesko, der kom i december. Den er mega fed. Hvorfor? Det er, fordi den er let, og så er den responsiv. Igen ser vi de her carbon rods, og så er der noget continental tracking material her, som gør, at den er vanvittigt stabil, også i svingene. Den her løb jeg Valencia 10 km i, og jeg løb 28-38. Og nogle gange, hvis man har en konkurrencesko på, eller en større sko, når man skal igennem et sving, så kan man godt føle sig lidt ustabil. Den her, der kan man flyve igennem svingene, og så når man bare ved at holde den er bare let. Og så, altså, kommer ikke at sige, at den ikke er så fed. Ej, den er mega fed. Så
Det er virkelig go-to-skoen på 5 og 10 km for alle fra nu af. Det vil jeg klart mene. Og måske endda kan man også løbe længere i den endnu. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne løbe en halvmaraton i den. Ja. Hvis nu man sidder derude og ser på dig, og du er en af Danmarks bedste maratonløbere, og man tænker, du siger, at du kan godt løbe 5, 10 og måske halvmaraton den der. Skal man være bange for at købe den, eller skal man bare kaste sig ud i den, eller hvad vil din anbefaling være? Ja, jeg synes, man skal kaste sig ud i den. Hvis man tænker, at nu vil jeg gerne løbe en god 5 eller en god 10 km, så tænker jeg, så skal man jo have det bedste. Ja, selvfølgelig. Så skal man jo have Takumi, og så gælder det om at få gradvist introduceret den i ens træning. Man skal nok ikke bruge den første dag på konkurrencen. Nej. Men for eksempel sige, bruge den på nogle intervaller 2-3 gange, inden man løber konkurrencen. Men også for at få en helt ny oplevelse eller fornemmelse af en sko. Det her, det er sådan noget helt andet end både Ultra Boost eller en Boston. Så hvis man er lidt nysgerrig på, hvad sko kan, og hvordan de forskellige sko arter sig, jamen så tror jeg, at man får en helt ny oplevelse af sko, efter man har prøvet den her. Fuldstændig enig. Og tusind tak. Selv tak. Det er gode sko. Mega gode sko.